For at man skal forstå det, så ved vi alle sammen, at energi er jo tilknyttet, hvor vi føler, hvor vi tænker, og i det hele taget, hvordan vi har det. Og alt er faktisk energi. Alt er faktisk energi, ja. Det er det, og hvordan du kontakter den energi, det er egentlig gennem dine tanker, gennem din bevidsthed. Så at det henter energien ved at tro, at jeg kan. Det er egentlig det, der har i sin tid gjort, at jeg startede med det her, fordi når jeg blev selv, det blev kaldt auraændring. Det er du ikke så begejstret for? Lige ordene nej. Altså, det er jo nok fordi, at når jeg fik auraændring, så var jeg der, og så begyndte jeg selv at arbejde med energien, og så mærker jeg ligesom nogle andre ting, end almindeligvis auraændrende gør. For mig er den energi, jeg mærker, min. Der er ikke tilknyttet noget. Altså, den er universel, og derfor så lader jeg ligesom energien bare flyde, uden en, der skal hedde noget så bestemt. Så transformation er en god ting, fordi man transformerer energi. Altså via universet på en eller anden måde. Altså, jeg henter den, kobler det mig på, og afleverer den ved at holde på de her fødder. Energi er jo faktisk en form for elektricitet. Ja. Og det er jo det hele er. Altså. Så når jeg nu kontakter det her menneske, eller holder det her menneske, eller klienten på fødderne, så mærker jeg, at energien begynder at strømme igennem min krop. Så jeg mærker vibrationerne, kan man sige. Det er jo underligt noget sikkert for de fleste. Men jeg mærker vibrationerne, og så kan jeg jo godt mærke, at den strømmer ind i den her klient, som man så har. Og så efterhånden, så mærker jeg, hvordan klientens tilstand er. Altså jeg kan mærke, hvis de har stive nakker, for eksempel, som er meget almindelige, eller ondt i skuldrene, eller ondt i ryggen, ondt i lænden, ondt i benene. Og det får du så? Det får jeg. Det mærker jeg på min krop, ikke? Og så siger du det? Så fortæller jeg folk, hvordan jeg føler, de har det. Og i de fleste tilfælde, så er det jo en bekræftelse på. Det er jo ikke alle, der kan mærke energien, fordi nogle gange er den jo en højt vibrerende tilstand, kan man sige. Så det kan husk på det her auraen, jeg arbejder i. De fleste kan jo ikke mærke sin aura. Nej, den er der bare. Den er der bare, altså vi ved, den er der, men at sidde og mærke den og føle den, det kan vi jo ikke. Nej. Så når man arbejder med auraen, så er det ofte, at folk ikke mærker det. Det ligger rundt omkring auraen. Og når man har haft den i mange år, så bliver den jo en fysisk sag. Altså, den lægger sig fysisk som regel i nakken. Og den bliver en del af dig. Så det bliver en del af dig. Så man tænker pludselig ikke rigtigt, det er der bare, og jeg har altid ondt, og sådan er det. Sådan er det, ja. Ja. Og der er de ting, jeg kan gå ind og hjælpe med. Ja, du er stadig bare telefonboksen. Ja, nemlig, og jeg fører energi ind i den her krop, som så selv gør arbejdet. Ja. Fordi hvis vi har haft energi nok, så havde vi ryddet op hele tiden. Vi har dårligt nok blevet syge. Det er jo mangel på kræfter, som gør, at vi ikke kan de her ting, at vi bliver liggende inde med sagerne. Kan man lære sig selv at få noget energi, når man er blevet lidt flad? Absolut. Det er helt sikkert, at man kan, fordi universet er tilgængeligt for dig og for alle andre mennesker på denne planet. Energien er tilgængelig for alle. Og hvad det enkelte menneske har sit eget forhold til det, ligesom alle har et forhold til det guddommelige, eller Gud, eller kærligheden, eller lyset, eller hvad man nu vil kalde det. Alle har sit eget forhold til det. Ja. Så derfor kan den her form for afregning, transformation, eller hvad man nu vil kalde det, vil man have sit eget forhold til den energi, og derved blive et originalt system, hvad man sige. Det er ligesom dit eget blueprint? Simpelthen. Okay. Og derfor så er jeg ikke med i nogen klub. Nej. Jeg er ikke med i nogle foreninger, eller med i noget, som kalder sig noget bestemt. Selvom jeg respekterer det fuldt ud, at det er sådan. Men for mig er det, at jeg vil køre mit eget race. Jeg vil fri mig for at have noget liggende på min skulder, som ikke er mit. Som eventuelt kan styre dig? Som kan styre mig lidt. Imod det, der er rigtigt for dig? Simpelthen, fordi ofte er sådan nogle at man skal gøre sådan og sådan og sådan. Ja, det skal man ikke. Man skal gøre det, man føler er rigtigt for en selv. Det leger ikke en dagflyde, så den gør arbejdet selv. Ja. Altså, når man taler om kærlighed, universel kærlighed, så er det jo det, at vi kan være en kanal for
Fordi kærligheden er en kraft, Kærlighed er en som kraft, er en vibration, simpelthen, og som er energi. som går ind og arbejder i kroppen. Det er meget, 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 meget spændende. Meget dejligt. Fordi hvert enkelt menneske er forskellig. Altså, det er ligesom at holde i en diamant med en forskellig slæbediamant. Det er så spændende. Jeg er så glad for det arbejde.